Selvom Fynbus har lagt op til besparelser på de to busruter, 110 og 920, som blandt andet betjener en række byer i Faaborg Midtfyn Kommune, så kommer det ikke til at gå ud over de studerende, der bruger ruterne til at komme til og fra deres ungdomsuddannelse. Det slår direktør i Fynbus, Carsten Hylborg, fast over for Fyns Stiftstidende. I første omgang var der lagt op til helt at lukke de to ruter, men i sidste uge besluttede bestyrelsen i Fynbus at se på andre muligheder for at finde de omkring 10 millioner kroner, som Fynbus skal spare. Under alle omstændigheder kan besparelser på rute 110 og 920 næppe undgås, men Fynbusdirektøren lover, at ungdomsuddannelserne stadig vil blive betjent. Derudover vil nedskæringerne på de to ruter afhænge af kommunernes vilje til at medfinansiere ruterne, lyder det fra Carsten Hylborg. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.